Hej børn. I dag der skal vi snakke om humør. Vi skal snakke om, hvilket ansigtsudtryk man kan få, og hvordan ens kropholdning ligesom kan vise, hvordan man har det. Jeg har taget en bog med, der handler om en dreng, der hedder Alfons Åberg, som der kan være rigtig glad, eller rigtig vred, eller ked af det, eller forelsket, eller bange. Er det på rigtig mange forskellige måder. Og det der er fælles for os alle sammen, det er, at vi både kan være vrede og kede af det, men vi kan også godt være glade, og i nogle tilfælde kan vi også være lidt forelskede. Så når vi skal arbejde med humør, så skal vi prøve at se, om vi kan have de samme ansigtsudtryk som vores kammerat Alfons Åberg. Ja, der har vi ham, den flotte fyr, Alfons Åberg. Vi skal bruge kameraet i iPad'en, og jeg viser jer lige om lidt på tavlen, hvordan I skal gøre. Så læser jeg historien op om Alfons Åberg. Jeg viser på smartboardet de billeder, der er af Alfons Åberg i historien. Det skulle være rigtig sjovt. Hvis der er nogen, der synes, det ikke er sjovt, eller der er nogen, der ikke har forstået det, så vær lige søde jeres hænder op, så skal jeg nok forklare det hele en gang til. Når historien er færdig, og vi har fået taget en masse billeder af os selv og vores ansigtsudtryk, så skal vi åbne programmet Explain Everything. På første side i Explain Everything, der sætter vi et billede ind, hvor vi er glade. Vi kan både skrive glad med tekst, eller vi kan indtale en voice-over, og det kan jeg lige vise om lidt på tavlen, hvordan man gør. Begin. Det program, vi skal arbejde i, Explain Everything, kan I se her lige bag ved mig. Det er vigtigt, at de lige rækker hånden op, hvis I ikke har fået det åbent, fordi så vil I få hjælp. Så vi alle sammen kan få lavet det helt rigtigt. Til allersidst, der skulle vi alle sammen have en bog på vores iPad, hvor at man kan se, at vi arbejdede med temaet humør.